Så. Vi vender tilbage fra stranden. Vesterhavet. Og vi har fundet lidt sten, og vi tager dem lige op. Og så lige ser, hvad vi har fundet. Okay? Ja. Så prøv at se. Den der er. Den er rigtig flot. Ui, vi har fundet mange af dem her. Sådan en slags forstenet er sådan noget musling eller sådan noget. De er super flotte her om bagfra. Skinner helt. Skinner. Jeg kan se en flot en. Oj, den der er. Sådan en helt hvide, næsten gennemsigtig sten. Det er flot. Den er også. Den er helt hvid hvid den her. Helt hvid hvid. Er du klar til en? Det er den der, som far har fundet. Den er, okay. Det er, der ligner rav, men det er ikke rav. Hvad med den her lille en? Oj, nu er en lille en. Det er hjerte. Det er en hjerte en. Og så er der den her lille bitte en. Oj, den er godt. Kan ikke op i den der? Jo, men jeg skal lige uden for at tørre lidt, tror jeg. Ja, ja. Ja, den med tørren. Og så er der en med dem. Nå, med dem her, ja. Fedt. Den er lidt større. Og en mere. Mere? Nej. Flot i hvert fald. Den her flotte sten. Ui. Den er flot. Den er flot, flot mønster. Store med hul i. Og der var en med hul i, ja. Men Tanja, han er jo helt vild med. Der er godt nok lige en sten, I vil lige skal pille ud, men der er hul igennem. Ja. Er du klar til næste? En krabbeklo. Nej, en krabbeben, nej, ja. Den skal jeg ikke tørre. Den er de, som der ikke skal køre, de skal derinde. Nej, det er sådan. Den her har hul i. Den har hul i, ja. Den har jeg fundet. Den har alle fundet. Hul i. Man kan se det. Og den her. Har den også hul i? Nej. Nå, den er bare flot. Undskyld. Første sten. Mange flotte sten. Og flot sten. Den er også flot. Den har flot mønster. Og så kommer der en flot rød jellybean. Øj, den er flot. Der er sådan en lille rød ind her. Lille bitte rød. Den er lille. Øj, den er flot. Åh, nu kommer der en kæmpe. Øj. Det var også de her sådan muslinge skalle. Og nu kommer kun de gennemsigtige. Den er lidt gennemsigtig. Ja, flot. Også flot. Den er også flot. Mange flotte sten. Øj, den er sådan en helt lyserød aktie, den her. Den er flot. Den er også flot, så er sådan en gennemsigtig en. Den er sådan en brun en. Den er også, ja. Den er også flot. Den her. Øj, den er. Så har alle, vi en mere. Mm, alle stenene er jo sådan helt slebet fine nede ved Vesterhavet, ja. Så de er helt glatte og runde. Eller flade. Der er også mange flade sten dernede. Du kan se en lille sten, der ligner et hjerte. En lille hjertesten, som alle fandt. Ligner et lille bitte hjerte. Jeg har fantasien i orden. Jeg er klar. Det er jo sådan, at holder op af en sten. Nej. Den er godt. Er det ikke? Nej. Er sådan noget muslinger nu? Ja. Det er flad. Wow. Det er en banane. Sådan en bananesten her. Sådan en lang en. Er klar? Det her bliver en søren. En pære. Nej. Pæren her er lige en pære, kan man se. Pæreformet. Nu er det stor. Oj, en stor, flot, rund fladesten. Er du klar? Bananesten. Han er også fin. En flot rød jellybean i den. Rød jellybean, ja. Også flot. Og en mere. Ja, der er lidt mønster den her. Ja, den her er der i hvert fald også mønster på. Okay. Husk. Vi skal vi finde den. Den var lige der. Det var lige en, vi faldt over, fordi den har mange flotte mønster. Den er også så flot, den her. Er den her? Hvad er den her? Så, næste sten. Den der. Den er flot.
Den er også flot. Ned med. Det er mig, der putter min tæt på. Den er også flot. Når jeg har vist den tæt på, så tager du den. Også flot. Fin. Fin sten. Men også flot. Den har flot mønster, den her. Skal du se. Flot mønster på stenen. Har det den her? Jeg vil gerne fokusere på vores ruder, kan jeg se. Også flot. Også flot. Også flot. Sådan. Tak. Den her. Den fandt jeg. Den er mega sej. Den har en stribe. Den har en stribe. Fuldstændig lige stribe hele vejen ned igennem. Havsid. Hvad var det? Jeg har da sådan en splint, der er sådan i mine fingre. Nå, sådan er. Nå, der er også noget lyst og smag. Der var jeg lige her. Ui, den er flot. Bare den anden, du. Øj, den er også flot. Flotte, flotte sten. Også flot grøn. Sådan lidt grøn indad, ikke? Ja. Vi sætter alle sten ud og tørrer, gør vi. Der er stolt her. Vi tager det sidste der. Så man kan få en. Guste. Sådan vel. Eller, you're losing it. You're crazy. Stop it. It's not again, man. Tænk bare lige, jeg skal klippe. Flot rundt sten. Sådan. Er der mere? Er der en mere? Sådan. Så. Fedt. Jeg ved, tror jeg, men det er så sjovt. Dem tager vi i. Dem, de får lige lov at tørre udenfor. De lille kitty kitty. Jeg har en mere sten, som jeg lige kan tage. Nøjla, kan du lige gå ned på pinden og så sige sig tak? Sige pænt farvel. Så er det her Vesterhavs afsnit med sten. Og faktisk papir. Farvel. Sten, saks, papir.